Det er så Georgiens hovedstad, Tbilisi, her fra hotellets panoramaudsigt. Mit førstegangsindtryk af landet, det er ikke så godt. For jeg blev snydt i et taxaskam, som jeg har tænkt mig. Politianmelderen har taget 8-9 gange så høj en takst, som jeg har fundet ud af, at det koster. Og de gør det også med kreditkort, og så siger de et taxameter. Så det er et taxaskam, så det har jeg tænkt mig at politianmelde. Så førstegangsindtrykket er ikke godt. Men ellers lækkert vejr her, og bjergene er smukke, og kigger man på priserne på Trivago og hotels og booking.com, så er det billigere end Tyrkiet, og jeg synes Tyrkiet er sådan rimelig billigt, selvom det begynder at blive dyrt i Tyrkiet, så er det jo stadigvæk billigt i forhold til dansk kontekst. Men det er ikke så meget omkring pengene med hensyn til det der skam, det er bare princippet. Altså, jeg har også kørt taxa, men jeg skammede ikke folk. Det gjorde jeg ikke. Altså, du kunne tabe din telefon, og så ved du, at jeg stod ved Storkespringvandet dagen efter, og du ville få den tilbage. Altså, der var jeg meget reelt, når jeg kørte cykeltaxa. Også da jeg kørte pirattaxa. Det gik fra at køre cykel til at køre bil, så kunne du også stole på mig. Jeg er en af dem, man godt kunne stole på. Men det der, det gider jeg bare ikke finde mig i. Altså, det er simpelthen også svineri. Gambling er lovligt, så der er casinoer overalt. Også i deres næststørste by, der hedder Batum. Der er også færge fra Bulgarien hele vejen over Sortehavet til 2 georgiske byer. Batum og så en, der er nordpå. Batum ligger på grænsen til Tyrkiet. Der kommer mange, der gambler fra Tyrkiet og Rusland her til Georgien, fordi gambling er ulovligt i Tyrkiet. Så enten tager de herhen, eller så tager de til Nordcypern, den tyrkiske del af Cypern. Jeg er så tæt på grænsen til både Armenien og Aserbajdsjan nu, så det kunne godt betale sig at have fløjen fra Københavns Lufthavn til Tbilisi, i stedet for at gøre det, som jeg har gjort. Og tage det til Antalya, og så fra Antalya til hovedstaden Ankara, og så blive der i en uges tid. Men jeg havde også nogle ting, jeg skulle se til i Ankara, hovedstaden i Tyrkiet. En god kammerat og familiemedlemmer og nogle små ting, men jeg er træt af, at det bare er Tyrkiet, altså de sidste 9 gange, ikke? Altså nu vil jeg gerne prøve noget andet.